Søren Johansen og Sebastian Skovsted, I er blevet tildelt Drejers Fonds Hæderspris 2022. Tillykke med det. Tak. Noget af det, som vi virkelig faldt over, det er det her karakteristiske betonrelief på de eksisterende bygninger. Og vi var ret fascineret af det og tænkte, at det var et eller andet, vi ville prøve at tage fat i. Og det har vi gjort ved at genfortolke det her betonrelief i en trækonstruktion. Ja, så er vi kommet til Tipperne. Og det er ligesom ved Skjernåen, så er det her et sted, hvor landskabet det er vigtigt. Jamen faktisk så har vi, jeg synes, vi har været rigtig heldige med de projekter, vi har haft indtil nu. De har været meget forskellige, men generelt så har vi fået lov til ligesom at følge dem selvfølgelig fra starten af, men også det her med at være rigtig meget til stede i udførelsen.